Hej derude. Hej. Er det Bella? Ja, den har hun vundet en automat. Helt altså selv. Jeg får slik, en sattelakrisse og perler. Ja. Ja, nu gad ungerne ikke mere. Eller Laura gad ikke mere. Nej. Men vi så mange dyr. Ja. Men det gør sgu heller ikke noget, man ikke ser det hele. Nej. Det gør han sgu ikke. Så det er jo fint nok. Ja. Men det var da meget hyggeligt. Ja, lige præcis. Så er det første gang i kraft ned med 10 år, jeg er ude og køre, det er ofte. Fy for sig. Ja. Det er ikke lige mig. Heller sætte mig ind i en bil. Det vil jeg heller. Men det er meget godt, at man kan sige, at man støtter Zoologisk Have. Ja. Og det går til at redde dyr. Ja, jeg gav også den der sådan en vognborg derude. Den støtter dyrene i stedet for at tage imod 20 kroner. Ja. Så gav jeg den til at støtte dyrene derude. Ja. Du skal op med en grejse, det hjælper os rigtig meget.